hun der for en. Og Gud har hun bare Kennedy. Gør væk, der er hindrelse af igen en skønne dag. Du er en snut, fyldt med krudt. Nu er det slut. Den er lidt svær. Ja, det er den. Måske ses vi igen. Det ved de fleste vist. Når Tanja er i huset, er her aldrig trist. For hun er så nem at irritere. Det går ikke længe, før hun eksploderer. Vi elsker dig, din frække stor butik. Du er så sjov, især når det siger klik. Nej, det passer ikke. Det siger klik. Jamen det er rigtigt. Det skal vi lige. Du er jo lidt monsieur, for vi jo op den morgen kommer tur. Du er en snut fyldt med krudt. Nu er det slut. Men nu er det slut. Nu er det slut. Du er en snut fyldt med krudt, men nu er det slut. Men tænk på en vision, når du er mut. Agtigt. Nå.